spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Tobias, vi er simpelthen lige nødt til at høre historien om det der flugtmål, du laver her til et eller andet. Jamen altså, det der sker, det er, at der kommer en god aflevering ned bagfra, og så på en eller anden måde, så ryger pucken op i luften, og målmanden dækker første stolpe godt, så jeg bliver nødt til at prøve på en eller anden måde at vinde den skråstrege luften over på modsatte side. Og den gik ind, det var så lidt vildt. Og det var med overlæg, og du forsøgte at lukke den? Det sker jo lynhurtigt, ikke? Men jeg prøver jo helt klart at vippe den derovre over målmanden, ikke? For jeg sidder jo først op, ikke? Så. Hvordan kom den overhovedet springende helt derop? Ramte den oversiden af din skøjte, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke, hvordan den kom derop. Du kom også tilbage til mig, men det er måden, rammer stolpen, eller min skøjte på, der bare gør, at den ruller op, ikke? Så. Det var måske sådan lidt forskud på de tre stolpeskud, vi havde her i slutfasen, som ikke gik ind, så var der en heldig en der. Ja, det kan man sige. Selvom det var faktisk uheldigt, jeg ville jo næsten hellere have haft den på isen, ikke? Men det blev jo godt til sidst. Hvad føler du ellers efter en 2-1 over Esbjerg? Jeg vil sige, de tre point, det er helt klart det, jeg er mest glad for. Jeg synes også, vi spiller bedre, og vi er også bedre inden for en mål og sådan noget, ikke? Men der er stadig mange små detaljer og sådan noget, men det er jo tidlig sæson, ikke? Men der er nogle ting, der selvfølgelig stadig skal blive bedre til. Men at vinde 2-1 mod Esbjerg, som er rigtig godt hold på hjemmebane, det er rigtig godt. Det er godt. Det skal vi tage med os. Tak skal du have.